Sådan, så starter det. Hej, velkommen til Salon Nora. I dag er Andreas skal klippes. Ej, hvor er det flot, skat. Hvad? Er det fint. Hvad? Skal jeg hente den lidt her, så den ikke væk? Ja, sådan. Ej, hvor er du fint, skat. Hvad? Skal Nora klippe dine pandehår? Ej, hvad er det, Andreas? Det er fint. Skal vi starte med pandehår? Den er alt for lang. Ja, arbejde, så kan du ikke mærke, at håret kommer ned. Det er rigtigt, det er så flot. Stut. Og hold dem lukket, Andreas. Ja, så. Ikke ned i øjnene, ikke? Hold da op, hvor du flas. Og du er snart fødselsdag. Mor siger, du er snart fødselsdag. Ja, du bliver 3 år. Hvornår, mor? På lørdag. Ej. Så skal vi have nogle store lavkage. Yeah. Er mor bagt der boller? Nej, min mor kommer og bager. Hvem kommer og bager? Det gør mormor ikke også? Ja. Ej, hvor fint. Kan I se der, skat? Ej, hvor er du flot. Ja. Så hold øjnene lukket. Så. Sådan. Har I må se det kamera her? Ej, hvor er det bare flot. Hva? Så er Nora kan se også her. Og så der er lige til venstre. Ej, sådan pandehår. Ej, det er så flot. Hva? Skal det lidt mere op? Ikke? Lidt op, skal jeg? Ja. Du må bare lukke øjnene, ikke også, Andreas, så får du ikke røget noget i øjnene. Ja. Nej. Nej, får ikke noget røget i øjnene. Så skal lige den her. Tilbage her. Sådan. Skal lige her tækker, om det er lige langt hinanden, din pandehår. Wow, sig skat. Wow. Du er så fin. Så, er du så dygtig? Ja. Yeah. Er du 3 år? Hold da op, store pige. Så kan lige Nora kigge her til venstre og til højre. Sådan. Ja, se. Sådan. Skal lige lille smule her. Sådan. Ej, så meget godt. Så skal vi have en lille smule kortere i siden. Ja. Ikke også? Kan du sige noget? Hej. Jeg er Andrea. Kan du sige sådan? Hvem er det, du leger med i børnehaven, Andrea? Ja. Hvad er det hernede? Hvem leger du med? Kan du fortælle nogen, hvem det er, du leger med i børnehaven? Hvad er det, de hedder? Ej, hvor er hun signeret. Skal vi lige se vældigt? Ej, sikke munden. Lululululul. Ej, hvor sjov. Ej, så kan vi se der. Ej. Ved du hvad, når man har siddet så stille, ikke også? Så man får sliks med hjemme. Nej. Ej. Ej, men hun snakkede så meget om den sidste gang, den hun har fået af dig, og hun ville bare ikke slippe den. Jeg måtte ikke smage. Nej, mor skal ikke have slik. Hun har aldrig fået slik før. Ja. Hun er meget stolt, for hun vidste godt, hvorfor ja. Hun har fået den. Men utrolig hun, det er hende, der vil have blevet klippet sig. Ja. Jamen, hun kan du sige til mor? Mor, jeg skal klippes hos Nora. Jamen, det bliver du altid, ikke også? Ja. Ej, hvad du bare så flot. Skal lige lade Nora klippe hår, skal. Og så når du bliver stor, så skal du have lang hår, ligesom Nora her. Ja, det ville være dejligt. Ja. Det er langt hårdt. Her lige til maven. Hvor skal de være så? Der. Wow. Hva? Så skal du lave hestehelse til Nora? Ja. Ellers så sætter vi bare en kunstig på, ikke også? Eller så skal du have herrehestdansen på. Så kan man bare have nogle limer det på, eller man vil klemme det på. Hmm? Prøv det. Ja. Ej, det var sjovt. Ja, det var sjovt. Så vi skal sige tak på Andrea, fordi hun er så sidde stille, hver gang du kommer. Men tænk første gang, du kom. Ja. Kan du huske, første gang, du kom her? Du slet ikke ville klippes. Nu er du bare sidde stille. Og du selv ville have været klippes. Fantastisk. Så når I har barn, så velkommen kom til Nora. Fordi jeg elsker børn, og børn elsker mig. Ja. Yeah. Det er godt, Andrea. Hej. Kan du vinke?
Ej, my god. Hej. Hej. Andreas. Hej.